i dag har været den dejligste dag. Der er ikke flere timer tilbage, og jeg skal vist i seng nu. Men hvem ved, hvor drømmeland er? Og mor, hvordan kan man være sikker på det ret der? Please, lad lyset være tændt, lad døren stå på glem, så du kan høre mig. Mor, er der et monster under min seng? Mor, er der et monster under min seng? Hvis du nu lægger dig her, så jeg kan mærke, du er lige ved siden af mig, så tror jeg monstrene ved, de ikke kan gøre mig fortræd, så bliv her til jeg sover. Please, lad lyset være tændt, lad døren stå på klem, så du kan høre mig. Moa, er der et monster under min seng? Moa, er der et monster under min seng? I dag har jeg set mod himlens skyer, og nogen af dem lignede farlige dyr. Nu skal jeg sove, og jeg har det skidt. Jeg er sikker på, jeg får mareridt. Og hvad nu hvis drager er efter mig? Kan jeg løbe så stærkt, at jeg slet ikke bliver brændt, når de spyrer ild? Og hvad nu hvis jeg farer vildt? Moa, er der et monster under min seng? Moa, er der et monster under min seng? Moa, er der et monster under min seng? Moa, er der et monster under min seng?